金継ぎは壊れた陶器を修復するための日本の伝統的な技法で、金の接着剤で破片をつなぎ合わせます。Vi slår lige over på dansk. Og grunden til, at jeg siddet og prøvede at lime den her skål sammen med noget... Ja, det er egentlig guldmaling, men det skulle have været guldlim. Og det er fordi, det kommer fra en ældgammel japansk tradition. Det er noget, der hedder kintsugi, som er en tradition, hvor at man forherliger det med, at når ting går i stykker, jamen, så kan de repareres med guld. Og rent faktisk, nu er den godt nok lige gået fra hinanden igen, men når den er samlet i de her fine guldmønstre, så ser det faktisk ret godt ud. Og det er samme inspiration, vi har hentet i de her kintsugi-modeller fra Mizuno. Det er jo et guldmønster, som der ligger rundt omkring opperen her, som skal symbolisere det her med, at det er noget pottery på engelsk, eller noget lertøj, som der er gået i stykker, og så man reparerer det med guld. Og skulle give det en... faktisk give det endnu mere værdi til det her stykke, der egentlig er gået i stykker. Det er fire modeller, der er kommet. Jeg sidder med Mirage 4. Så har vi Lightning 7. Så har vi den her helt nye model, Lightning Neo 2. Og nu siger jeg helt ny. Den har faktisk været på markedet, men i en høj version, og nu har man lavet den i en lav version også. Og så modellen, som vi kender, Wave Stealth Neo. Det er de fire modeller, som der kommer i vores Kintsugi pack her i H-Shop. Tryk på linket og udforsk det. Vi har lavet en lille landing page, hvor I kan læse lidt forskelligt om skoene. Ellers er det bare med at give en gas. Køb dem. Vi ses.